Det er en lang sætning, vi skal rydde op i. Ja. Også hvor jeg er i tvivl om helt, hvad det er, du vil sige. Okay, ja. Med hensyn til det første aspekt, altså, at de vil destruere de nye verden. Ja. Jeg har jo museet mistænkt for, at de sidder og gerne vil have noget mere opmærksomhed. Mm. Så de selv ligesom føder historien eller opdygter historien. Mm. Der er jo ikke reelt nogen konflikt længere jo. Altså, det findes jo ikke det der. Mm. De skriver om i alle de der internetportaler og aviser og sådan noget, og fjernsyn. Det findes jo ikke. Mm. Altså jeg har leveret et værk, og det er et helt andet koncept, vi er enige om, og de har accepteret værket ved at hænge det op på væggen. Ja. Slut. Så er der ikke mere. Nej. Og så alle mulige aviser rundt omkring i verden kan skrive, at der er en konflikt, og de vil sagsøge mig og sådan noget, ikke? Altså, det. Altså, det er jo, det kan man jo bare godt stå og sige. Mm. Men så får de vel, jeg ved ikke, om de får flere besøgende og sådan noget, men det er jo bare det, der sker nu. Mm. Men man kan godt sige, at værket ligesom er todelt, fordi du har sagt det der med, at værket er, at du har taget pengene og løbet, ikke? Men værket er også det, der hænger derop. Nej, værket er, at jeg har taget deres penge, og værket er så materialiseret eller repræsenteret ved, at der hænger to tomme rammer. Mm-hmm. Okay. Så. Ja. Og men når du så siger, at du snakker om, at de vil destruere. Ja, det vil de så værket. Nu, ikke? Så, ja. Ja. Men de kan jo ikke destruere værket, hvis værket er, at du har taget pengene. Nej, men de kan destruere materialiseringen af konceptet. Mm. Altså, jeg har jo så tænkt, jeg har bare den her ting sådan, ej, hvor vildt, fordi jeg tænkte, at museer, de var sat i verden til at passe på værker. Mm. Det er sådan, at jeg har forstået det. Og det er derfor, jeg aldrig får lov at lave noget nyt, fordi de har så travlt, at de skal passe på værker og passe på alle mulige værker og mine værker og sådan noget. Men så først var jeg sådan, det kan ikke passe, at de vil destruere det værk. Mm. Og nu er jeg bare sådan, men fint med mig, altså du ved, whatever. Mm. Altså, jeg mener, at jeg ved ikke, hvad deres opgave så er. Mm. Hvis museerne er dem, der skal destruere verden, det troede jeg ikke, de troede ikke, de måtte simpelthen. Nej. Det troede jeg var mod deres koncept, at gå rundt og destruere værker, men det er så åbenbart det, de laver over i Aalborg. Ikke? Altså. Ja, men det var også... Jeg tror måske næsten, at den nye historie er så god, så det kan være, at de får endnu mere opmærksomhed på den. Mm. Altså, det er vildt med en kunstner, der har hugget nogle penge for et museum, ja. Men det er da endnu vildere med et museum, der begynder at destruere værker. Altså, det er sådan helt... Altså, og som jo også griber ned i sådan en centraleuropæisk, hvad hedder det, historie, med korstog og heksebrænding og alt sådan noget, ikke? Altså, det er jo helt vildt, altså. Mm. Så. Men de har ikke... Det er dig, der har brugt ordet at destruere. Men de ved, at de har fået, at de ved, at jeg har destrueret to værker for at lave det værk til dem. Mm. Det vil sige, der stod et værk på mit lager, som var en tom ramper, der havde været 25.000 euro inde i. Mm. Og den har jeg jo lavet om til et andet værk. Mm. Så jeg kan jo ikke lave det værk igen. Mm-hmm. Og så var det så meningen omkring den danske indkomst, der havde vi så for at de kunne imitere, at de var et samtidskunstmuseum, og ikke bare et modernistisk museum, som bare bevarer ting for evighed, så skulle vi lave en ny version af det. Mm. Så det er kun den ene ramme, de skal returnere. For, altså, de har ikke skrevet i mails til mig, at vi vil destruere, de har skrevet, nu leverer du de to oprindelige værker. Mm. Og implicit ligger der, at så den lille ramme, der skal tilbage til rammen og fyldes op. Mm. Og så er der jo ikke noget værk længere. Altså, værket består på nuværende tidspunkt i to tomme rammer, der hænger, ikke? Mm. Og så er det, du siger, at... Og det vil så sige, at så nu udvikler værket sig videre, så værket kommer til at bestå af ingenting, ja. Mm. Så, og det vil så sige, at slutten, altså den materielle slut på værket var, at kunsten i Aalborg destruerede det. Sådan, ja. Og de bliver jo ikke, fordi de skal brænde det ud i baghaven og sådan noget. De returnerer det bare til rammemanden og får fyldt pengene i, ikke? Mm. Eller det de forlanger af mig, der skal ske nu, ikke? Men så for at det her værk ligesom har kunnet blive til noget, så har de, man kan sige, sådan som du fortæller det, så ligesom om de har lavet en række fodfejl, ikke? Altså for eksempel det med at
eller fodfejl, eller hvad man skal kalde det, men det med at hænge værket op, i stedet for at gemme det væk. Altså, du siger også juridisk, lader det til, at i og med, at de tager værket og hænger det op, så er de godtaget det. Ja, jeg har jo så ligesom... både snakket med direktøren engang på telefonen om morgenen den dag, hvor åbningen var, og vi diskuterede det med, om pengene skulle komme tilbage, og så har jeg så via pressen kunne se, at de går ud og siger, at de skal have deres penge tilbage. Og så har jeg så min australske gallerist er en gammel forsvarsadvokat, så først har jeg forhørt ham med ham, og han har bare sagt fra dag nummer et, så han sagt, ja, men selvfølgelig kan de afvise værket og få deres penge tilbage. Men i det, de har hængt det op, har de accepteret konceptet. Så de skulle jo, det er jo fint nok, de tager imod dem, men så skulle de jo bare have kørt mænd på depotet, og så afventet en eller anden forhandling eller andet, ikke? Så, altså. Og så er det sådan noget, at hvis så sidder jeg og ser en del tv fra USA, fordi jeg følger ligesom sagen der, og der er det så blevet både juristerne, men også det, der hedder common sense. Hvordan kan de forlange, at de skal få dobbelt sæt værker? Altså, du ved. Mm. Det kan de da ikke. Nej. Jeg har tænkt på, hvis nu det ender med, at skal man betale skat af penge, man har taget? Altså, nej, men det er jo ikke tyvegods, fordi at hvad hedder den? Det er bare kontraktbrud. Det er kontraktbrud, men det er også en konstruktion, der hedder, at jeg i al åbenlyshed har taget deres penge. Mm. Så jeg vil sige umiddelbart, så tænker jeg, at jeg skal betale skat af dem. Altså. Mm. Ligesom jeg betaler skat af det andet, der kommer ind i mit firma, ikke? Ja. Eller sådan, eller både min, ja. Eller det vil sige, at jeg betaler ikke skat af, hvad der kommer ind i min firma. Jeg betaler skat af det, som jeg udbetaler til mig selv, ikke? Mm. Hvis jeg prøver at aflønne mig selv, ikke? Mm. Så. Men har du nogen fornemmelse af, hvad er det nu for en skæringsdato? Er det den 14. januar? Eller ja, den 14. januar. Jeg har simpelthen underskrevet en lånekontrakt på de her penge, som hedder 14. januar. Når udstillingen er slut, så får de dem tilbage. Mm. Og har du nogen fornemmelse af, hvad der så sker der? Altså, kunne de finde på at politianmelde dig, for eksempel? Eller? Jamen, jeg vil ikke tro, at politiet vil tage imod en anmeldelse. Det holder simpelthen ikke. Altså, det kan jeg ikke tro, de vil. Ja. Men altså... Ja. Eller de, som, er der, eller det er ligesom jeg har ikke på den måde, jeg har jo ikke tænkt det igennem, altså sådan så og værket er bare sket, og nogle reaktioner på nogle situationer og sådan noget, men så jeg har ikke tænkt mig, og hvad så og hvis og sådan noget, men det må vi jo tage til den tid, men så vidt jeg bliver orienteret uden at have brugt særlig meget tid på det, så juridisk så tror jeg ikke, at politiet vil modtage en anmeldelse, og hvis politiet vil modtage en anmeldelse, så er det måske i en eller anden, altså det kan også være, at de gerne vil have noget opmærksomhed eller et eller andet, men domstolene tror jeg da vil afvise den, altså, så vidt jeg kan forstå det. Men jeg har tænkt, at det bedste ville være, at dansk erhvervsliv gik ind og dækkede det på en eller anden måde, og fik lukket det hul, eller hvad man skal kalde det, der er hos Luciana, eller hvem der er nu, kunsten, deres penge, og du får dine penge, værket er 534.000 kroner værd, kunne man sige. Det er jo noget op på sådan et plan, hvor det også handler om, da det er internationalt, og der er så meget fokus på Danmark så og kunsten. Så får de jo deres penge tilbage. Nej, det er mit værk, he? Ja. Og værket koster, jeg har sådan en tysk gallerist, som udregner mine priser, og jeg tror nok, at værket koster 564 og ikke 34.000. Altså, det koster cirka 30.000 mere end den der pris. Og hvordan regner han det ud? Det regner han ud per koncept og materialer, der er indgået i det, og det her er endt med at blive et lidt dyrt værk, fordi at der er blevet choppet så mange gamle værker op for at lave det. Så det er sådan en helt fast pris, og mine priser har været de samme i 20 år. Og sådan helt måde til så. Men hvis nu for eksempel, hvis dansk erhvervsliv skulle gå ind i det, så skal de jo købe værket. Ja. Så det koster jo så 565.000 kroner. Okay. Eller 569.000. Ja. Så de vil kunne, nogen i dansk erhvervsliv vil kunne købe det af dig? Ja. Du vil ikke bryde dig om, at nogen ligesom lukkede... Så kan jeg, hvis der er nogen, der gør det, så vil jeg jo ikke kunne tillade mig at destruere værket ved at give pengene tilbage. Mm. Så det vil så sige, at det er en ny 500.000, der skal op. He?
Og det ser, sådan som det ser ud nu, så ser det ud som om, at det er der godt nogen, der vil, men det bliver så ikke i Danmark. Og så, altså, der er nogle museer, der kigger på det, ikke? Mm. Og der er et, som ligger i Belgien, som kigger på det, som jeg ikke tror, jeg er så interesseret, men så er der et, som har et, som er offentligt tilgængelig samling i New York, der kigger på det. Og så er der en privat russisk samling i London, som absolut ikke er offentligt tilgængelig. Og måske skal det bare, altså, ja, måske skal det bare endnu sådan en russisk oligark. Det er jo også fint, altså. Det er næsten lige så godt, som at de destruerer det, altså. Mm. Eller du ved, det er sådan. Og men det er fordi, jeg har sådan en banal materiale fetisk forhold til kunst, at altså, du ved, at det ville være fantastisk, hvis folk kunne gå hen og se på det i fremtiden. Ja. Men det ser, ikke, det ser ikke godt ud, altså. Mm. Eller udsigterne til det ser ikke gode ud, altså. Mm. Men så vil altså så vil det være sådan. Altså hvis vi nu for eksempel vi snakkede tidligere om det der med Erased der König, det der værk, ikke, som vi begge to rigtig godt kan lide. Ja. Og der synes jeg, at det har en kvalitet, at man kan gå hen og kigge på det. Mm. Og hvis der nu for eksempel var et eller andet museum, der havde brændt det eller smidt det i skraldespanden, så ville det være en god historie. Mm. Men for mig så transcenderer det først, fordi jeg har faktisk set det live. Mm. Altså stået og kigget på det. Ikke? Selvom jeg havde læst om det i forvejen og har tænkt på det 1000 gange. Mm. Og når jeg har tænkt på det 1000 gange siden, så er det uden at egentlig tænke på, hvad det var, jeg så. For jeg så ikke ret meget andet end et papir, hvor der var blevet visket noget ud på. Ikke? Altså. Mm. Og der synes jeg, at vores kultur er opbygget af sådan nogle. Altså, jeg har også været inde i alle tre pyramider, og jeg har også været i Statue of Liberty op i, hvad hedder det, op i, ikke i fakten, men op i hovedet. Altså, der er sådan nogle ting, at ligesom, enten har man været der, og så har man ikke været der. Mm. Altså. Og der er billedkunst jo også inde i den. Altså. Mm. Ja, det betyder noget at have set det i virkeligheden. Men det er også, altså, det er også fordi, man kendte historien med, at jeg tror, han brugte en måned på det, og det koning gav ham et værk, kunne godt se, hvad det var, han var ude på, og sådan gav ham et værk, hvor der var, som var ret svært at viske ud. Til syv forskellige teknikker oven i hinanden, og noget med kul, og noget med blyanter. Ja. Ja, ja. Og så brugte han en måned, og så var det sjovt at se, sådan set også bare det tekniske, altså hvor man kunne se, papiret var sådan tyndsligt af det her arbejde. Som, altså han har slidt for det, ikke for at lave et godt værk. Ja, ja. Det var egentlig meget godt at se. Ja. Jo, og det er også det, at et værk kan jo reduceres til at være et spor, altså ligesom sådan traces af en eller anden proces, der er. Mm. Så der er et stykke papir. Først er der en, der har der König, der, jeg ved ikke, hvad sprog vi siger det på, vel? Men så har han gjort sig enormt umage med at lave en helt fantastisk tegning, som så er blevet teknisk meget kompleks, og så vælger han at give ham lige præcis den. Ikke? Og så visker han den ud. Og i virkeligheden, så kan man sige, at begge energier er til stede. Der er både en energi, at han har prøvet at lave en helt fantastisk tegning, komposition, alt muligt, og så er han så anstrengt sig med den, og så er han så anstrengt sig med, og til sidst er der ingenting, men der er jo stadigvæk den energi tilbage af de to processer. Ikke? Så. Vi snakkede om på et tidspunkt det der med, at hvorfor, hvad det var, der havde gjort, at det her var blevet sådan en verdens ting. Og jeg tror, jeg sagde, at det virkede som om, at der var sådan forskellige ting, der spillede ind. Dels, at det måske var på det rigtige tidspunkt, det skete. Det var de rigtige medier, der tog det op. Det var den rigtige, det der med, at du gav et interview til P1 morgen en lørdag, hvor de måske har lidt mere plads til den slags til kunst og kultur, end de har på hverdag. Den måde, du agerede på i interviewet, hvor du var lidt oprevet. Ja. Måske sådan lidt lidt smule sådan teatralsk. Altså du spillede rollen, ikke? Jo, men det var sjovt, fordi at hvad hedder det? Jeg snakkede med jeg tror dagen inden så lavede jeg bare sådan nogle optagelser med P4 Nordjylland, ikke? Og der havde jeg sagt sådan så sagt, og der var jeg rimelig presset, ikke, fordi de ringede mig ned, og jeg skulle komme til fanisering og alt muligt. Og så var jeg sådan lidt pres, og så hørte jeg mig selv, da jeg hørte det bagefter, at jeg sagde, der mangler også nogen, der er sure i medierne. Ikke? Og så kom jeg så bare sådan ligesom over natten, eller du ved, mens jeg gik over nogle andre, så tænkte jeg sådan, ja, kraftedeme okay med nogen, der er sure. Og så også det der med, altså snart folk sidder inde i medierne, så lyder de bare som om, de er gode venner. Altså. Mm. Men det er jo det, man gør i Danmark. Der skal alle skal være gode venner. Mm.
Altså, du ved, jeg kan også huske, at på et tidspunkt var jeg også gode venner med Majestæten og med Brian Mikkelsen og sådan noget. Det er altså, så der er ligesom returneret. Nej, jeg har fået sådan nogle medaljer og også været inviteret ind med Koldinghuset og i to forskellige lejligheder ved Charlottenborgs genåbning og en stor fanisering nede i Budapest, hvor jeg ligesom var kunstnernes vært og skulle vise kronprinsen rundt og sådan noget. Mm. Og der har jeg bare besluttet mig, at for mig, altså det er sådan noget meget dansk med, at alle, altså det er jo ligesom, når man går til familiefest. Mm. Når jeg går til familiefest, så er min onkel, han bestyrer en tankstation i Slagelse, og så sidder vi der, og så bliver vi enige om, du har også to ben, og du kan også godt lide øl, og nu har vi fået noget lækker mad, og så er der sådan en samhørighed, jeg er et menneske, du er et menneske, og det er faktisk meget hyggeligt. Mm-hmm. Men jeg forstår ikke, hvorfor jeg skal gøre det sammen med regenten, eller kulturministeren, mm-hmm. eller, altså for mig er det bare sådan ligesom, er der en kæmpe dynamik i det der med ikke at være gode venner, altså ikke at kende hinanden, mm-hmm. eller tage kritisk stilling til hinanden. Og ja, Brian Mikkelsen, eller regenten, eller museumsdirektøren i Aalborg, de er nok også et menneske, og de har også spillet fodbold en gang, eller har et forhold til Jolly Cola, eller et eller andet, mm. så vi kan sikkert finde et sted at mødes, men vi kan også lade være. Mm. Og der er det sådan mere med min sådan tyske uddannelse, hvor det der med sådan, du ved, og der er også sådan en skotsk kurator, der har snakket om det der med friendly enemies. Eh? Og det er også, altså, det bliver jo også sådan noget underligt noget med, at alle skal være gode venner. Og det der friendly enemies, det er brugt mellem kurator og, hvad hedder det, og kunstner. Mm. At nej, man er ikke venner, men man er på et konstruktivt, hvad hedder det, kollektionskurs, ikke? Mm. Så man prøver at få noget ud af det, ikke så? Mm. Men så sagde du, at det virker som om, at omtalen af det har været sådan mere voldsom i, eller massiv i Sydamerika. Mm. Ja, at der er ligesom sådan nogle, så vidt jeg kan se, så er der mange, som har kunne identificere sig med, både i den spansktalende del af Amerika, ja, og i det hvad hedder det, afroamerikanske segment. Ja. Mm-hmm. Der var et citat, hvor jeg tænkte, at det må resonere meget godt med, eller hvad det hedder, med sådan. Det var bare fordi, du sagde Sydamerika. At jeg tror, du siger, at alle burde, hvis man er underbetalt og har dårlige forhold, kummerlige arbejdsforhold, så burde alle tage pengene og skride. Og det er jo et ret fedt citat. For det er lige det, jeg så det først, så tænker jeg, jo, men så her i Danmark og sammenlagt med det der beløb, som er ret stort jo for mange mennesker, 534.000. Men så er det sjovt at se, at jeg tror, at det faktisk er noget, det kan alle forholde sig til, fordi der er rigtig mange, der har det sådan, når det kommer til stykket. Ja. Også folk, der ikke nødvendigvis følger med i kunstverdenen eller interesserer sig for kunst. Men, ja. men der er det jo også det der, fordi jeg kan ikke lade være at kigge på mig selv, og så altså, jeg har jo, lider jo ingen materiel nød. Altså, hvad jeg ikke har af huse og biler og ting og sager og computer og kameraer. Altså, jeg lider jo ingen nød overhovedet. Altså. Og det gør vi ikke i vores ende af verden. Mm-hmm. Det er simpelthen altså. Så jeg synes det er forkælet og misforstået, hvis jeg klager min nød. Helt grundlæggende. Mm. I det så var der det der tilfælde med, at jeg skulle lige have 25.000 kroner med på arbejde. Det synes jeg er noget bullshit altså. Eller det kan jeg slet ikke. Altså. Ja, det var kunsten der. Det ville koste mig at genetablere værkerne. Mm. Det ville koste 25.000 af min egen lomme, ikke? Ja. Og det er sådan noget, der sker, fordi at jeg er lidt ivrig, fordi jeg har været syg nogle år og været lidt udenfra, ikke haft så mange udstillinger, så jeg er lidt ivrig for at være med på den udstilling. Mm. Så er jeg sådan, okay, to gamle værker, og det koster mig kun på det tidspunkt, så ligner det, at det kommer til at koste mig måske 7.000 kroner. Mm. Men så kom der lige det der med corona, og vi skulle sidde i karantæne, mig og en chauffør, oveni, som så gjorde det, så blev endnu mere dyrt. Altså, så i stedet for, jeg har ligesom bare, jeg har været lidt tjusket med min aftale, og var så hvad hedder det, så ivrig for at være med på udstillingen, så jeg tænkte, okay, det koster mig 7.000 kroner. Mm. Og så på grund af to forskellige ting, det, at der er corona, og det andet, at jeg har haft en bilulykke, så sker der det, at lige pludselig er det altså ikke 7.000 kroner, men det er mere 25.000, der kommer. Jeg skal tage mere op af lommen, ikke så? Mm. Og det kommer jo så også til at minde mig om, at du ved,
altså ligesom ude i verden, det der med, jamen, man kan jo altid, altså ligesom, om man skal stjæle kassen, så, men det er jo også bare sådan, måske ikke engang økonomisk, men også eksistentielt. Ja? Hvis man indgår i nogle strukturer, der er urimelige, så skulle man måske bare tage kassen og stikke af. Altså. Hmm. Og det er jo et meget godt budskab, som på en eller anden måde, nu siger du selv, at du mangler ikke noget på den måde, du nej, har. Nej, det kan jeg ikke påstå. Men på en eller anden måde, så synes jeg, at det lykkedes for dig at komme med et budskab, som ligesom hæver sig over din egen situation. Ja, ja. Men kan du, jeg tror, vi også snakkede om, at der var nogen, der sagde lige der i forlængelse af, at det kom frem, at pengene ikke var der. De 534.000, så var der nogen, der sagde, at det her det er sådan medieværk, det er sådan medieskabt, og lige så snart medierne skriver om det, så eksisterer det ikke mere. Det synes jeg var sådan helt gakket. Det var en kunsthistoriker eller kunstredaktør, der sagde det. Men jeg kunne bare godt det du så nævner i interviewet der i Kunstkritik, der fortæller du om, at du får en idé, og som i virkeligheden er besværlig, og det nemmeste er på en eller anden måde at lade være at gøre det. Kan man sige? Ja. Det vil kan du prøve at lige fortælle om hvordan ideen opstår? Nå, men ideen opstår fordi at jeg selv er du ved er lidt presset, og jeg er lidt presset af en meget alvorlig bilulykke jeg er inde i, og så har jeg lige glemt at du ved, så mine ting der sker noget med. Jeg kommer ikke fysisk til skade, men jeg får et kæmpe chok, som gør at tid og rum og hopper rundt og alt muligt. Og så har jeg lige glemt at skaffe det 100.000, jeg skal skaffe, for at være med i den udstilling. Og det er så kun 25.000, det koster mig ud af egen lomme. De 10.000 får jeg tilbage, og de 65.000 får jeg tilbage om 9 måneder, eller et eller andet, ikke? Som er, nej, jeg kan ikke huske det, men som, det er bare et udlæg, fordi de vil jo ikke, museet vil betale pengene ind i rammerne, men selve rammerne, og transporten, og den der uge, i Berlin, vil de dække op til en vis grad, men de vil jo ikke give mig et forskud. Så det er 100.000, jeg skal skaffe. Og så bare fordi jeg er kommet bagud mine ting, så er jeg bare sådan, hvor fanden skal jeg lige skaffe 100.000? Og så har jeg skiftet bank, så jeg kan ikke lige bede om kassekredit. Og lige pludselig er jeg sådan, fuck Jens, du har ikke 100.000, og du skal afsted i morgen. Du ved, et eller andet, ikke? Det er det ikke helt. Så sker der det, at de overfører mig pengene forkert for sent. Så det kan stadig, den, ham der har booket til at køre med til Berlin og få ramt. Det, altså alt skrider fra hinanden. Og så sker der det, at jeg går og tænker på, det der med at lave en gennemsnitlig dansk indkomst, det handler jo om, hvad skal vi sige, det er et billede på, hvem vi er her, og hvor velstående vi er, eller hvor mange penge vi er, eller hvor stærk vores økonomi er, for eksempel i forhold til folk i Albanien, eller et eller andet, ikke? Det er sådan et nummer på et eller andet. Og så kommer der det der sådan, men Jens, hvorfor laver du ikke bare noget om din egen økonomiske situation, ikke? Som jo ikke er, altså jeg tjener jo ikke 350.000 om året, det gør jeg ikke, og det har jeg aldrig gjort, altså. Der er jeg ikke kommet op endnu, vel? Altså. Og så, jeg kan huske, at jeg går rundt, fordi at jeg har sådan lidt brug for at holde sommerferie, så jeg går rundt på sådan nogle meget mærkelige veje nede på Møn, som bugter sig op og ned, så går jeg rundt der, så får jeg simpelthen, fuck mand, nu har jeg en bedre idé, ikke? Altså. Og så er det klart, at så tør jeg jo ikke gå derhen med min hjerne, for jeg tænker, ej, det gør du ikke, Jens, det gør du simpelthen ikke. Og mistænker mig, er det bare kejserens nye klæder? Men alligevel så får jeg overbevist, og tænker, nu gør du det bare, ikke? Altså, men hvor lang tid er det, går du og fra du har fået ideen, hvor du ligesom har fået sådan en revelation, til du sådan, og hvor du så vender det igen og igen og ser, fordi jeg synes også, du nævnte, at det var, du tænkte også over, om det bare var fordi, at du stod i, det var besværligt, og det var om det bare var en fix idé på en måde. Ja, en fix idé, ja. Men der går 3 måneder, tror jeg. 3 måneder, ja. Og i 3 måneder, så fortæller jeg det til min kæreste og min datter og 2 kollegaer. Fordi jeg tænker, hvis det her slipper ud, eller hvis der er nogen, der siger til kunsten, Jens har vist tænkt sig at sætte et andet værk, så går de ind og kigger på mit CV, eller hvad jeg har lavet andre værker, og alle værker har jo sagt det samme, altså. Og også det her omkring det der med det der presse noget, så sådan noget med, at jeg har måske 50 gange i mit liv fået at vide, når jeg kommer et eller andet sted, så skal jeg lave et eller andet i Australien eller et eller andet. Så jeg har fået at vide, ej, men dine værker må koste skandale og vundstyre i alt det der pres og sådan noget. Og så er jeg bare sådan, det har aldrig kostet sådan en skandale, og det har altid været for komplekst, og jeg har aldrig lavet det værk, som man snakkede om. Jeg har godt kunne være på store, flotte udstillinger, og så sådan
nede i hvad hedder det, i 10. afsnit blev nævnt som et virkelig godt værk, men jeg har aldrig nogensinde lavet et forsideværk. Ingen gang været i nærheden af det, eller et skandaleværk. Og så, men jeg har altid mødt den der, så kommer jeg med et eller andet nyt mysterium i Amsterdam, så siger jeg sådan, vi tør næsten ikke at lave noget med dig, fordi vi får hele pressen på, du ved, altså på nakken eller et eller andet, ikke? Og der har været nogle enkelte gange, hvor der har været sådan nogle, altså jeg kan huske, jeg havde en genvisning af et værk for København med nogen, der hedder Haus der Kulturen, der vælt i Berlin, hvor der lige havde været sådan nogle honor, altså nogle æresdrab i nogle tyrkiske familier, og hvor de var lidt bange, og hvor det også afsted kom sådan et eller andet. To artikler, og så var den lukket igen. Eller da jeg har lavet sådan et værk, der hedder Tyrkiske Vittigheder, som er sådan en højtaler med vittigheder på tyrkisk. Og den kom så op på en stor udstilling, der hedder Documenta i Kassel. Mm. Og der skete der så, fordi Kassel er, ligesom, det er sådan den vigtigste udstilling i Tyskland, så der var enormt meget opmærksomhed. Hvad er det her for noget? Mm. Og hvordan kan det være, når der endelig er nogle tyrker, der får taletid, så er det sådan nogle dumme, uuddannede tyrker, der bare fortæller platte i det her, hvad kan det være? Og så bliver der så indkaldt til sådan et møde rundt om sådan et ovalt konferencebord, hvor den nigeriske, altså Okwin Weser, som nu er død, kuratoren sad der, og så sad jeg der, og så sad der alle dem der, fordi det er tyrkiske medier, og så spillede vi båndoptagelsen, sådan så vi hørte, hvad det var, der blev sagt. Så de ikke reflekterede til det, de havde hørt, der blev sagt. Ja. Og så forklarede jeg det, og så var alle glade, så landede den der. Ja, okay. Så var alle sådan, nå ja, selvfølgelig, og ja, det kunne de godt forstå. Og synes de, det var sjovt, vi det hedder så? Nej, de var så kede af det der med, når der endelig er nogle tyrker, der får lov at snakke, hvorfor kan vi så ikke tage nogen, der er lidt bedre uddannet, eller ikke bruger så mange frække ord, og hvor det ikke er så plat og sådan noget. Mm. Og så forklarede jeg det, og så var der ikke mere. Altså, og der var det sådan begyndt, fordi jeg ved ikke, hvor mange tyrker der er i Tyskland, men der er jo nogle millioner, ikke? Så det vil sige, det var blevet sådan en sag, der kørte rundt i den tyrkiske del af pressen. Mm. Men det var for dårligt, at Documenta lagde øre til sådan nogle, altså ja. Men så landede den der. Mm. Så jeg har aldrig lavet noget, der har fået opmærksomhed på den måde. Og jeg har heller ikke tænkt mig at gøre det igen, for det, altså, det interesserer mig egentlig ikke. Mm. Og det, som jeg er rigtig glad for, det er, at min kunst har indtil videre, og det vil så sige i de der 27 år, jeg har praktiseret, sådan, ikke? Så har det altid været ting, som har handlet om folk uden for den vestlige verden, eller vores begrænsethed ud af at møde dem, men det er altid kun været dem fra den vestlige verden, der har stået og klappet. Ikke? Altså, og der synes jeg, jeg bliver meget smiret, når der er en ældre mand fra Kenya, som henvender sig på Facebook, ikke? Og vil gerne være min ven, og gerne vil invitere mig rundt og fortælle, at så skal vi se elefanter og alt muligt. Sådan noget. Og det er, nu har jeg jo været en del i Afrika og arbejdet, så jeg ved godt, det er bare sådan, altså du ved, så selvfølgelig er det en handel, og så er det smart, så kan han have sådan en fra Vesten og en eller anden kendt kunstner, sådan, men jeg bliver da meget smiret, altså. Mm. Og jeg bliver også smiret over, at jeg lige pludselig når et publikum, og det er også, altså for eksempel, det er da fantastisk det her med, at det er stort på TikTok for eksempel, ikke? Altså, som jo er en helt anden aldersgruppe, end der normalt ser, hvad hedder det, konceptkunst, ikke? Altså, eller TikTok ser jeg som sådan noget med for børn mellem 13 og 15 eller sådan noget, ikke? Uden, jeg har aldrig selv set det, vel, men jeg har refereret, at der foregår noget der. Men er det fordi, der er nogen, der ligesom formidler værket på TikTok, eller hvordan, hvad har du set der? Nå, men det er bare, jeg får bare at vide, at det er enormt stort på TikTok. Ja, så jeg har ikke set. Du ved ikke engang, hvordan jeg ved ikke, hvordan det ser ud. Nej, nej. Altså, men at de snakker om det der. Ja? Mm. Og jeg fik også via nu, så fik jeg også, altså jeg har også fået reaktioner på, jeg også fra børn, altså for eksempel. Ikke? Så. Og det er jo meget let, der når frem til mig, fordi alle tænker, jeg har jo ikke sådan en offentlig hjemmeside, hvor man kan finde en mailadresse eller telefonnummer eller noget. Så. Mm-hmm. Jeg tror, jeg spurgte om det før, men altså der den 14. januar, du ved ikke, hvad du skal forvente? Nej, jeg tænker, der ikke sker noget. Jeg tænker, at du ved, så har de vel til den tid, at de vil få alt det pres, de gerne vil have. Altså, Og hvis der så sker noget, så må jeg bare, altså også fordi, jeg har så travlt med andre ting, og jeg er ikke, altså, det er lige, altså, den risiko, eller hvad skal man sige, eller trussel, der ligger i det, er jo ikke værre end de andre trusler, jeg lever med. Mm. Altså. Men du var ikke, altså som jeg forstod det, så du var ikke interesseret i, at erhvervslivet eller en sponsor skulle gå ind og give de penge, som du har taget
give de penge til Luciana, eller hvad det er? Ja, det kan jeg ikke tillade mig. Men, det synes jeg ikke, jeg kan tillade mig over for de der TikTok-brugere, at ligesom og så ødelægge værket bagefter. Hvis der er nogen, der skal ødelægge, så må det blive museet. Ja, men jeg mener, altså, hvor der er nogen, der bare betaler sådan, så det hul er lukket, fordi det virker som om, de siger jo... Jamen det kan jeg, ja. Men det går da ikke ud over værket? Jo, det går ud over værket. Værket er, at jeg har taget pengene. Ja. Og hvis de kan skaffe nogle penge et andet sted hen, jamen det har ikke noget med mig at gøre. Jo, men det, man kan sige, at værket er med til at materialisere 534.000 kroner. Ja, men hvis nu for eksempel, at vi sidder her, og så får at vide, at nu vil USA sælge nogle folk til månen. Og så venter vi på den der dato, og så skal Armstrong deroppe og løbe rundt og sådan noget. Og hvis så får at vide, at det desværre er blevet aflyst, fordi at vi mente det ikke alligevel, så ville det jo ikke blive, altså, så havde han jo ikke været på månen. Altså. Mm. Så det er jo, altså, og jeg tror, at jeg vil så vurdere, hvis jeg kigger på det lidt udefra, at både mig og museet skal nok vinde i den sidste ende. Altså det vil sige, jeg skal da nok overleve, hvis de vil bo mig inde i et år eller 10 eller et eller andet. Altså det er ikke noget større problem. Altså jeg har klaret ting, der er værre end det, ikke? Altså og jeg tror også, at jeg tror også at museet nok også skal klare sig økonomisk. Mm. Jeg kan ikke tage nogen af hvad hedder det af skrækscenarierne særlig alvorligt. Altså. Mm. Altså. Og jeg føler sådan et ansvar, at nu har jeg endelig fået lavet noget, som har en relevans for andre mennesker, og nej, så har jeg ikke tænkt mig, altså, det er ikke mig, der destruerer det, altså. Mm. Og museet er ved at destruere værket ved at de tager de der rammer væk, som repræsenterer det, og laver nogle andre værker ud af dem, og jeg vil kunne, du ved, altså, det kan mit kunstnerskab godt bære, det må de så gøre. Mm. Så er det et værk, som et eller andet museum i Aalborg gerne vil destruere. Fint. Mm. Altså, der er ikke noget. Men jeg kan jo ikke over for publikum, jeg kan jo ikke sige sådan, ja, jeg har taget penge, men jeg mente ikke alligevel, så nu har jeg leveret dem tilbage. Mm. Det er ikke en mulighed. Nej. Det er klart, at det her er foregået sådan meget turbulent, sådan noget, så det vidste jeg ikke den dag, vi åbnede. Mm. Den dag, altså du ved, altså, og den dag, så siger jeg også, at jeg har mig i telefonen, og hvad hedder det? Og så spørger han, jamen jeg vil bare lige vide, hvad værket handler om. Det fortæller han så, og så siger han, får vi vores penge igen? Ja. Og så siger jeg jo ikke, jeg har ikke sagt ja. Jeg har sagt, altså jeg har ikke lovet nogen, jeg har sagt, det kommer an på, hvordan de opfører. Og sådan som de opfører, nej, så gør de det. Altså, du ved. Og om de kunne have opført sig godt nok til at få pengene tilbage, nej, det kunne de så ikke. Men det er jo en efterrationalisering. Mm. Jeg har bare, da jeg har ham på telefon, så tænker jeg, jeg skal ikke sidde her og lyve. Altså. Mm. Så. Og jeg ved godt, det er sådan en total, autoritær skolelærer. Det kommer an på, hvordan I opfører. Lidt som sådan, man siger til sine børn. Altså, hvis I opfører pænt på is, sådan noget, så ja. Men det var ligesom den kulturelle flosk, jeg tydede til på det tidspunkt, ikke? Mm. Ja. Har du fået noget i kassen? Jeg håber sagde man, at du har nogle flotte billeder. Ja. Jeg kom til at lave noget med ZDF her, hvor min barbermaskine var gået ned, så jeg er helt ubarberet. Det ligner lort, altså. Ja. Så ZDF var oppe og... Ja, de har lavet et Insta her sidste uge, ikke? Ja. Ja. Og også RTL har også været, ikke? Så. Mm-hmm. Vi laver dansk, vi laver tysk fjernsyn, ja. Og nu skal vi også til at lave koreansk fjernsyn. Så. Det er utroligt. Så, ja. Ja. Men så er det jo fedt, at du har at dukket et værk op, som du gik og spekulerede over i 3 måneder, og så lavede du det, og så kommer det ud til dem, du gerne vil komme ud til. De eneste, der ikke synes, det er fedt, det er jo min bankforbindelse, ikke? De synes, det er rigtig lortet værk, ikke? For vi har aldrig, altså det er 10 år siden, jeg ikke har kunnet betale min husleje sidst, ikke? Mm. Så. Jamen, jeg tror faktisk, jeg er kommet rundt om... Har du noget, er der noget, jeg ikke har spurgt om? Nej. Jeg vil helst ikke sige så meget. Nej. Jeg skal bare holde fri.